Hej YouTube. Hej! Hej YouTube. I dag, der skal vi spille noget Skywars, som I nok kan se. Og wow, det var gode ting. Okay. Det Jeg er... tager... Den kiste har jeg taget. lad os bare komme i gang. Ja. Martin er en Hold uran. mund. Åh. Der. Kom der nogen? Jeg blev slået. Røg du ned? Nej, jeg kom til at hoppe ned. Jeg bliver skudt på. Nej! Røg du ned? Nej, jeg døde. Jeg blev dræbt med en bue. Fuck. Jamen, der er nogen, der skød mig. Nej, tag nogle snæbolde og køl ham ned. Jeg Jeg har snæbolde på snæbolde. jorden. Pas på. Hans bue skader ekstremt meget. Der ligger... Nej. Spar på snæboldene. Okay, skynd over. Hvad er det? Nej. Gift. Hvor er der snibbolde? Der er ikke flere. Han har sat 2 skeletter op. Har du en bue? Jeg tror, han skal... Jo, han skeletter... Jeg bliver bare her. Okay, hey, du kan tage en... Nå. Jeg kan ikke se, hvor mange... Jeg kan ikke rigtig se, hvor mange... hvad det hedder... Ja, se. Diamanter, der er. Okay, jeg vil være inde i der. Nej, hvad? Nej! Jeg prøvede at hoppe over. Nej! Christian, du røg blocks tilbage. Så derfor var det, at... Blocks tilbage? Så de E-teams, de ligger bare der. Okay. What? Starter du et spil mere? Ja. Okay, hvad bliver med det nu? Ved jeg ikke. Okay, det er... shit. Det her den her server tror jeg godt, jeg kan lide. Hvorfor er det, jeg hele tiden udveksler W med E? Må jeg gerne tage din... Ja. Jeg tager bare nogle kister. Jeg fik et diamond sword her. Jeg fik noget diamantsko og diamantøkse og sådan en bue med Christian, kraft 1. Hallo, Carsten. Hvis du har en god hakke, så må du gerne hugge det der. Ja. Hallo, Carsten. Hallo. Det er fordi, det er nok lidt irriterende. Christian, kommer det her med på din video? Ja. Hvad? Jamen, det er fordi, jeg er i gang med en video med Christian. Pas på! Bare rolig, jeg står sådan, jeg ikke kan dø. Jeg står sådan, jeg ikke, men jeg håber ikke, det kommer ud. Undskyld, folkens. Det er fordi, han skulle lige snakke med sin far. Min papfar, fordi at jeg måtte ikke fortælle ham noget, som jeg lige så godt bare kan fortælle jer nu. Det er fordi, at jeg måske skal flytte familie. Jeg skal måske til en plejefamilie, vist. Med her i noget tid. Det her map elsker jeg. Christian, der var engang et map, hvor det var mega mode. Så var det, jeg spillede med nogen. Vil du vide, mit hold, det vandt, vil du vide. Jeg stod bare og lootede nogle kister, fordi der var nogen, der tøjede dem. Men de tog ikke alt i Vi er i gang. Ja. Men, Christian, så var det, at mit team, det vandt simpelthen. Godt det der. Nej, jeg er ikke kommet ned. Kalle, har du et sværd? Nej. Nå. Jeg blokker lige af, så vi ikke kan blive skudt på.
lukker lige af. Nå. Jeg har en fiskestang. Og nogle par æg tilbage. Hey, vil du... Ja, jeg har en... Ja, du får lige 13 stykker XP bottles. Og fik du nogen? Undskyld, jeg tror, jeg kom til at tage dem. Jeg fik 4 level. Godt. Knockback på! Hvad? Jeg fik knockback. Godt. Det er da godt. Skal vi se, om jeg kan få fortune på mine pickaxe? Fordi der er de... Ja. Efficiency. Ja. Og så, det er faktisk godt at have knockback. Fordi så hvis nogen, de kommer tæt på, og man står næsten helt ude ved siden af void, så kan man bare lige slå dem en gang. Voing. Så det er nede i void. Okay. Ja, nej. Tæt på. Ja! Jeg fik ham ned. Haha. Ja, jeg kan... Hun skyder! Pas på, hun skyder! Blev hun poison? Nej, hun blev ikke ramt af poison. Det er fordi, jeg skød en poison potion på hende. Gider nogen ikke. Shit, okay. Her. Okay, jeg går ned. Den skader meget. Ja, ikke også? Jeg ved, hvad hun laver. Her, se her. Hun kommer over for et eller andet. En eller anden vej. Der. Hun kommer over herfra. Ej, hun blokker op! Ja, hun faldt ned! Jeg fik hende ned! Ja! Godt, den der krølle! Kæft, vi er godt nu. Team nu. Okay, vi hopper over på hendes ø. Au. Okay, skal vi se om... Ja, hun har lootet kisten. Jo, det handler... Jeg fandt en fiskestang til mig. Jeg har meget vand. Jeg har vand. Nej! Han smider ikke på mig. Og jeg har sådan set ikke nogen. Nej, hvad laver du? Hvad? Jeg var ikke død. Hvad skete der? Du trykkede på papiret. Hvad? Gjorde jeg? Ja, det var meningen, jeg skulle kaste med nogle æg. Lige da jeg døde, men så døde jeg, og så kom det der. Ja. Men lige meget. Det gør ikke noget. Undskyld. Jeg fandt 2 diamond hakker. Jeg fandt to diamond svær. Her må jeg gerne... Jeg har masser af snekugler. Her, hvad vil du have? En stone svær med sharpness 1, eller en diamond? Jeg tager lige det her diamond noget. Ja, her, du får lige et normalt diamond svær. Boing! Sådan der, du har jeg har fået en diamond nu. Jamen, jeg gav dig et diamond svær. Ja, men jeg har fået en diamond, fordi jeg har hugget det. Har du blocks? Jeg har 8. Her må jeg få. Au! Shit! Hvad fanden? Hvor? Der var en. Hvordan kom de lige over? Nå. Enderpearl. Så I det, folkens? Hvad? Lol. Hvad var der? Der var en fra et andet hold, han hoppede over, men det kunne han ikke. Er du død? Ja. Okay. Lol. Ja, men du var så irriterende i sidste runde. Jeg havde okay meget liv. Ja, LOL, der er i glasset. Hvad? Der var i glasset. Lol. Jeg ikke også. Jeg tager dem der nedenunder. Ja. Det var da godt. Jeg har et godt sværd. Og jeg har ingen her. Har du XP? Nope. Jo. Har du et enchanted table? Ja. Okay. Der. En diamond. Det er fordi, jeg gerne vil lave mig et diamond sværd. Vi skal se, om vi kan finde en diamond mere.
kan vi ikke. Kajla, Hvad? flyt lige fra min stilling. Skyder du ham? Ja, jeg prøver. Jeg har en fiskestang. 2, faktisk. Du må Nej. gerne få den ene. Tak. Kan du godt huske det her? Det var det der map, hvor du kom til at ja, gå ind i et spil Skywars. Og så var det at Nej. Ja, jeg blev Var der en, der... jeg blev skudt ned mega langt ned, så jeg døde. Jeg døde. Nej, jeg skal lige finde det sted, hvor alt mit loot var på. Nej, jeg kan ikke huske. Jo, her! Jeg har fundet det. Der var en diamond. Jeg havde en diamond. Jeg havde en bue, jeg havde diamond sko, jeg havde diamond bukser, jeg havde en jernhjelm. Se, det var alt mit gear. Wow. Ja, ikke også? Jeg havde mega godt. Okay, Krille, bare begynde på ny. Ja. Okay. Vi dør. Men det var egentlig en god tur i biografen i dag. Er det godt? Ja, vi så Angry Birds. Okay. Det var mega sjov den film. Fedt nok. Jeg tager dem under. Igen. Ja. 2 diamonds hver. Et enchanted og et uenchanted. Jeg fik nogle jernbukser og diamanthakke og der er nogen, der banker på. Sikkert Christoffer. Her, Kalle. Hvad? Kom ind. Jeg prøver at bygge over. Skynd dig ind. Hvorfor? Bare kom ind. Her, du kan få det svære. Ja. Jeg har. Ja. Men så skal du sige til Christoffer, at han ikke skal forstyrre i videoen. Nej, der var en Ja. YouTube-video. Og du døde også. Ja. Nå, YouTube. Jeg tror, det var nok for i dag. Så vi ses en anden gang. Woohoo!